here in Legoland are built for Lego bricks. And as you guys may know, Lego cars may break Ska into tvätta bilen. pieces. Oj. And ours has to break to tiny, tiny, small, thousands of small Lego pieces. And we don't want that happening because police officer Benjamin forgot the manual sent home today. Og nu er der altså sket noget meget, meget mystisk her i trafikskolen, fordi alle lysene, de er altså blevet røde, og det betyder, at jeres kørekort er overstået. I bliver så nødt til at komme tilbage til the traffic lights and turn red. So now you need to make your way back to me, back to the traffic lights, and park your car without getting out of your car just yet. Gas too. Remember, the driving test is now over. It's like okay bumper cars. They're allowed to bump. Det är slut. Är du mätt, Bobby? Det finns en kvar. Na, Nej, Bobby. Bobby, det finns en kvar. de fortsätter. Är du mätt? Bobby, är du mätt? Ja. Bra. Chris, du ska parkera. Du ska parkera, det är slut. Super, det klarede I jo alle sammen mega godt. Nu synes jeg, I skal tage fat i de flag, der er foran jer, og så holde dem langt op i luften, og så er jeg på, at alle forældrene giver en kæmpe stor klapsalve. Now you can take the flags in front of you, raise them high in the air, and of course, the parents will give a big round of applause. Hvad siger du til det? Jeg synes ikke, jeg kunne høre noget. I can't hear you guys at all. Jeg sagde et stort bifald, I said a big round of applause. Og nu vil jeg så sige ud af jeres biler, come up to me. Now you can get out of your cars and come up to me. Det er ikke den... Vill du denna med? Är du med? Oj, mamma här. Nej. Är du säker? Og jeg har gode nyheder til alle forældrene derude, fordi alle børnene har altså bestået deres køreprøve. Så nu, når I engang kommer hjem, så kan I jo bare ligge på bagsædet og snorksove, imens alle børnene de kører bilerne. I have great news for all of you parents out there because all of the kids have passed their driving test. Oj. This means that you can now sleep in the backseat while all the kids drive your car. Og kørekortet de bliver altså udleveret over på den anden side af vejen, ved at we will get out by the blue wall on the other side of the road. Mer. Där. Bobby. Där. Och där. Ordentligt.